Hej. Så. Op. Så. Vent lidt. Sådan der. Ja. Så skal min... Au. Hov, kom tilbage. Nej, kom tilbage. Nej, kom tilbage. Jeg sagde ikke fra, kom tilbage. Nå. Den vogn kan ikke høre efter. Godt. Der er et stykke hul til. Godt. Sådan der. Så går jeg op i den. Nu skal jeg. Godt så. Næsten. Nå, det går lidt langsomt. Så. Nå, kom så. Op med mig. Op med mig. Okay, så ikke den vej. Skal vi stoppe? Nej, far. Ikke stoppe. Nej, det kan godt tage så lang tid. Okay, så lad mig se.